skulle komme til møde og høre, hvor galt det går, hvis de blå igen vinder regeringsmagten, ellers vil de miste deres dagpenge. Men det er både groft og langt ud over reglerne, mener beskæftigelsesministeren. Og den arbejdsløse buschauffør Peter Bang Madsen, han er enig. Han vil ikke finde sig i, at han bliver truet til det, han opfatter som et politisk propagandamøde. Det her, det er jo politisk stof. Det er jo ikke noget, der har med mig at gøre med hensyn til jobsøgning. Peter Bang Madsen røg på dagpenge, da han mistede sit job som buschauffør. Nu har han fået besked på, at han skal stille til et fælles møde hos sin A-kasse 4 dage før folketingsvalget. Jeg har ikke noget imod at komme til et møde, hvis det kan gøre noget videre, for jeg kan komme videre i systemet. Men jeg vil ikke ind så sidde og blive rakket ned politisk, og det føler jeg, at 3F gør her. På mødet, der er indkaldt af formanden for 3F her i Hillerød, skal Peter Bang Madsen og de øvrige dagpengemodtagere høre på den tidligere fagforeningsboss Hardy Hansen. Han vil fortælle om, hvilke krav fagbevægelsen har til en ny regering, og så skal de se på teatergruppen Win-Win, som opfører en såkaldt aktiveringskomedie. Jeg bliver meget fortørnet over det, og jeg mener, at det er en krænkelse af min egen personlige frihed til at have mine meninger i dansk samfund. Når Peter Bang Madsen er fortørnet, er det fordi A-kassen i brevet understreger, at der er mødepligt, og at udeblivelse fra mødet kan få konsekvenser for din dagpengeret. Dansk Folkepartis Peter Skorup kalder 3F's metoder for ren kommunisme. Det er fuldstændig urimeligt og vanvittigt, at man kræver, at folk skal møde op, ellers mister det deres dagpenge. Det er udansk. Også ifølge beskæftigelsesminister Inger Støjberg er 3F langt ud over grænsen. Jeg kan da godt forstå, hvis man som ledig er lidt i tvivl om, hvad regeringen egentlig står for, når ens A-kasse og dem, man netop troede, der skulle hjælpe en, bare driver politisk propaganda i stedet for. Altså jeg synes, det her det er et lavpunkt, og det er ganske enkelt en skændsel. Den lokale 3F-formand Tue Thorsen afviser kritikken fra både politikerne og fra Peter Bang Madsen. Vi pådutter ham skal ikke noget, vi orienterer ham om det, og hvis han synes, at Inger Støjbergs politik er dejlig, så skal han da stemme på hende. Men han skal altså komme og høre på, hvad du mener og hvad 3F mener, for ikke at, at blive troet på sine dagpenge. Altså det skal han jo under alle omstændigheder, fordi der er samtaler, vi er pålagt en ukristelig masse samtaler med de ledige og kontrol og så videre af dem, så de kommer tit i fagforeningen til orienteringer. Og så længe Tue Thorsen er 3F-formand, så ligger kursen fast. Vi har pligt til at holde folk ordentligt orienteret, også selvom vi kommer til at tale fru ministeren imod, og det har vi altså tænkt os at blive ved at gøre. Og 3F i Hillerød giver økonomisk valgstøtte til Socialdemokraten Christina Antorini, Pia Olsen Dyr fra SF og Jørgen Arbo-Bær fra Enhedslisten. Mens de to første mener, at 3F er gået for langt, ja, så afviser Jørgen Arbo-Bær fra 3F at have gjort noget som helst forkert. Men med på en telefon har vi nu forbundsformand for netop 3F, Poul Erik Skov Christensen. Hvad er din umiddelbare reaktion på den her situation? Ja, min reaktion er den, da jeg her i aften blev bekendt med den her historie, at tage afstand fra det. Derfor har vi sendt en pressemeddelelse ud, og jeg har her til aften også skrevet til samtlige af vores afdelinger. Herunder også til vores afdeling i Hillerød, at det her er ganske uacceptabelt. Der er sket en uacceptabel sammenblanding af de regler, der er for udbetaling af arbejdsløshedsdagpenge og de andre ting, som man kan have aktiviteter i en lokal fagforening. Og det har vi med i afdelingen, og vi har bedt afdelingen om at komme med en redegørelse. Men du hører, at din lokalformand holdt fast i, at der er mødepligt. Hvad vil du sige til ham nu? Nu har jeg bedt ham om at komme med en redegørelse. Den får jeg helt sikkert i morgen formiddag, og så vil jeg lige se, hvad han skriver i den. Jeg har i utvetydige vendinger gjort ham opmærksom på, at det er fuldstændig uacceptabelt det her. Men hvordan kan det uacceptable ske i din organisation? Det kan jo ske, fordi at vi har en organisation, hvor det er sådan, at arbejdsløshedskassen jo er decentral, det vil sige, at den er decentral i de forskellige afdelinger. Og det er så løbet lidt af med Tue op i Hillerød i forhold til det her. Det er jo akkurat ligesom vi så det løbe af med Dansk Folkeparti, det var som de sagde, at man skal have dansk bud i årene for at kunne få dansk statsborgerskab. Det er jo en lidt hoppisk periode, som vi er i her. Men det ændrer jo ikke ved den kendskærning, at man kan ikke sammenblande politisk stillingtagen med udbetaling af dagpenge, og det har vi med til Tue Thorsen i Hillerød. Hvordan kan du sammenligne det her med, at Dansk Folkeparti siger, at der skal være... Jeg siger bare, at det her det er en lidt ophidset politisk situation, vi er i, så det kan rende den ene vej for både den ene, og det kan rende den anden vej for den anden. Men under alle omstændigheder, og jeg forsøger ikke at bortforklare det, under alle omstændigheder har vi klart med til Tue Thorsen, at det her ikke er acceptabelt. Og vi har også meddelt det til vores øvrige afdelinger, så jeg går ud fra, at vi har styr på det her allerede fra i morgen formiddag. Så hvad vil du sige til den arbejdsløse buschauffør Peter Bang Madsen, som jo altså føler sig forhøjt? Det har ikke nogen som helst konsekvenser for hans udbetaling af dagpenge, om han deltager i det her møde eller ej. Det er vel ret tydeligt.
Så blev det slået fast af forbundsformanden for 3F, Poul Erik Skov Christensen, der altså er på vej med et brev til 3F's afdeling om, at dette ikke er acceptabelt. Fortsæt god søndag, Poul Erik Skov Christensen.